Uhøj, gamers, nørder, velkommen tilbage til Morten Gaming-kanalen. Velkommen tilbage til min Minecraft Survival-serie. Woohoo! Yeah! Minecraft Survival Content! Mega fedt, hold da fast, der er allerede gang i den, og som I kan se, så er der vildt gang i den her på min ø. Men det ved du forhåbentlig allerede i forvejen. Og min hund, den er lidt sur, den bliver ved med at gø. Hold nu kæft, Niels, ser jeg ikke. Jeg prøver lige at fortælle min seer alt muligt ligegyldigt. Så nu vær med at sidde derinde og wuff. Hold nu kæft. I sidste afsnit, der fik vi jo bygget den her, ja, det her ligegyldige hundehus til Niels Erik, og han er meget, meget glad for det. Vi har vores skildpadde Arthur, som stadig hader os, holder god meget afstand til os. Vi har vores kremin her, ja, og vi har fået bygget en farm for en gang skyld. Prøv lige at se. Hold, der skal jeg skal lige tørre svedet af min pande her. Hold da fast. Det er jo lige før man ikke kan nå at blinke, før den her, de her frøer, de er vokset. Hold fast. Nej, der er jo mad til hvad de næste 5 minutter. Holy mackerel. Juhu! Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide mad. Det er så dejligt. Lad os lige æge noget af det. Ej, farmen den bliver så større og større. Det er virkelig fascinerende. Ej, hvor bliver det fint. Og på et eller andet tidspunkt, og jeg har allerede sagt det 40.000 gange, så vil jeg rigtig gerne have guldrødder herinde. Men lige nu, der starter vi bare ud med de her frø her. Der er også lige en ting, jeg glemte at nævne. Prøv lige at se mit hår. Ja, jeg er blevet klippet. Jeg er blevet klippet. Jeg har de sidste mange måneder klippet mig selv, og nu har jeg været til frisøren, og det er bare virkelig lækkert at føle sig cute igen. Vi har jo spillet det her i 4-5 episoder, jeg kan ikke huske det. Jeg tror det er 4. Er det 4 episode der? Det der skal ske i dagens afsnit, det er, at vi skal have fundet nogle diamonds. Og det kan ikke gå hurtigt nok. Vi skal have fundet nogle diamonds, fordi det duer ikke, at vi er ved 4. eller 5. episode. Jeg kan ikke huske det. Vi er ved en eller anden episode nu, hvor det er pinligt, at man ikke har nogen diamanter. Jeg føler mig så noob, at jeg ikke har nogen diamanter. Jeg er ret sikker på, at Spillejan, som også er i gang med at lave den her Minecraft-serie her, han allerede har fundet diamanter, allerede ved første episode. Vi skal fundet nogle diamanter, og vi har jo faktisk noget... Jeg har noget iron. Vi kan sagtens hakke nogle diamanter. Vi kan sgu da lave noget brød, goddammit. Sådan der. 4 brød. Hold nu fast, hva? Det var lige før, at jeg falder over stolen, hvor crazy det er. Vi gør bare lige sådan der. Sådan der. Ja. Så kommer der lige masser. Se, lidt. Der er lige nok til 3 brød mere. Hold nu, Kai, hvor får vi meget brød. Nej, hvor dejligt. Det dur ikke, at vi går ned og miner uden at have et skjold. Så spørgsmålet er, hvordan man laver et skjold. Er det sådan her? Sådan der, yeah. Og vi har en masse tang nu. Lyder dejligt. Vi skal have nogle flere iron pickaxe. Lad os bare lave mange af dem, fordi det kan vi godt lide. Bada bing, bada bum. Nu er der knald på den. Nu kan vi snart hoppe ned i minen og finde sindssygt mange diamanter og alt muligt sejt. Nu skal vi ned i minen. Jeg har erfaring ikke lyst til at gå ned af den der mine der, i den der mine, jeg har lavet, fordi at jeg føler, at den er mega dårlig. Jeg gider ikke dernede. Der er rigtig meget af det der irriterende sten, og det er bare irriterende, og det er lige med at finde det der sådan rigtig gode spot, hvor at vi skal mine ned af. Jeg glæder mig allerede til at finde diamanter. Og jeg har været inde og studere, hvordan man finder diamanter hurtigst muligt. Og jeg kunne absolut ikke finde frem til noget som helst. Det eneste, jeg har fundet ud af, ikke også? Og der kommer millioner opdateringer til Minecraft. Og det, jeg har fundet ud af, det er, at man kan komme ned under niveau 0 nu. Altså lige nu er vi på for eksempel niveau 55. Men man kan faktisk komme ned på niveau minus. Altså vi kan komme ned i minusniveauer nu. Og det er lidt underligt. Det er en lidt underlig form for opdatering. Men det betyder også, at man siger, at der hvor at der er... Wow! Jeg vil rigtig gerne derned. Vi skal derned. Vi skal så meget derned. Okay, vi gør bare sådan her. Så I, hvor sej jeg var der? Så fik vi lige sådan en lille forspring. Eller sådan, vi kom lige hurtigere ned i niveau. Det var ret fedt. Det er en sej mine, det her. Der er sådan fredeligt. Kan I se den der lysrøde blomst der? Den skal vi have fat i. Fordi jeg ved ikke, hvad man kan med den lysrøde blomst. Man kan få skildpadder ind i sit hus. Og det er meget vigtigt for mig. Og det vilde er, at de der glowberries, som der er, som faktisk lyser hele den her grotte op, altså dem der, dem kan man altså spise. Vi kan lige så godt lige tage en masse af dem. Vi har faktisk ikke noget mad, så vi kan lige så godt bare spise det her. Ej, det er skide godt. Ej, okay, jeg gider ikke lige. Hvor er den der blomst? Hvor er min blomst? Der. Blomst. Yeah. Nå, hvor langt er vi nede? Vi er på nede ved minus 15, så faktisk så kunne der godt være en chance for, at man fandt diamanter her. Synes, der plejer altid være diamonds og alt muligt sejt hernede. Okay, vi skal så meget hernede. Vi skal derned. Men først skal jeg lige have den der bær. Hey! Kan jeg se, hvor jeg er henne? Det er så dumt. Det er så dumt, det der. Det er så dumt. Nå, heldigvis, så har jeg taget koordinaterne, så jeg sover lige, og så hopper jeg lige tilbage og finder alle mine ting, okay? Okay, vi skal lige finde det der sted, vi døde nu. Det var hernede. Ej, hvor det vildt ting, at jeg kunne finde det igen. Og mine ting ligger lige der. Hvordan kommer jeg derned? Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg gør, men nu prøver jeg bare. Nej! Nu gider jeg ikke mere! Game rule, keep inventory. Okay, så gør vi sådan her. Hvor mange af mine ting er der? De er ikke forsvundet, vel?
Ej, er det forsvundet? Hvor er min ting? Giv mig. Ej, det er bare alle de ligegyldige ting. Hvor er min ting hen? Ej, lad nu være. Jeg har slet ikke. Jeg kan ikke det her. Selvfølgelig, der er diamant lige derop. Gå væk. Nej, for... Jeg ved, hvad vi gør. Vi hakker det her træ, som vi har på øen. Det var lille nødstilfælde træ. Så skynder vi os, så laver vi lige alt, hvad man skal bruge her. Vi laver et svær, så kan vi smadre de der idioter, der er dernede. Vi skal have sten nok til at kunne lave en ovn. Jeg stopper ikke før, at jeg har fået fat i de diamanter der. Jeg vil have mine diamanter! Jeg vil bare gerne have mine diamanter. Og jeg fandt endelig diamanter. Så hvis jeg fandt nogle diamanter, og så dør jeg. Oh my godness. Vi hakker lige noget træ med, så vi har nogle fakler. Det er skide godt, Egon. Jeg efterhånden er erfaret, at det er faktisk ret svært at finde kul i Minecraft lige pludselig. Vi kan lige så godt lige lave noget kul nu allerede. Det skal også bare lige være sådan lige nok til at kunne lave lidt fakler. En mere. Godt. Så har vi 17 fakler der. Det burde også være rigeligt. Nu skal vi ned og kæmpe mod en masse zombier, sådan, så vi kan få fat i vores diamant. Okay, vi skal hoppe ned på den der plade. Det var det, vi skulle. Se, det var der, jeg døde. Det var her, jeg døde. Jeg har traumer for det her sted. Okay. Au, det er faktisk derovre, diamanterne er, men vi har ingen iron, så det er faktisk det første, vi skal finde. Jeg har i hvert fald taget screenshot af location nu, please. Ah, der er tre iron her. Okay, iron, derop. Så nu laver vi noget iron, og så kan vi skynde os hop derop og hakke de der diamanter, som vi så. Jeg burde faktisk også brænde noget af det her tang her, sådan, så vi bare lige har noget mere mad, og det gør vi lige. Jeg føler virkelig også, at jeg har kæmpet for de diamanter. Altså sådan virkelig. Jeg tror, vi skal derop. Jeg er ikke sikker. Jo, der. Vi skal derop. Tænder lige dem der, bare fordi det er hyggeligt. Vi hopper ind her. Nå, nu har vi ikke noget mad. Fedt. Fedt, Morten. Mine diamanter. Hvor er I? Diamant! Åh! Diamanter! Nej! Ej! 4 diamanter. Okay, det var virkelig ikke mange. Man vil gerne have haft lidt mere, ikke? Lad os lige se, hvor er vi egentlig henne? Minus 27. blok. Så der er faktisk en chance for, at vi kan finde flere diamanter her. Spørgsmålet er bare, hvordan vi gør det. Måske vi skal grave ind her. Det kan også godt være, at vi bare ikke skal lede efter flere diamanter, fordi at... så er det. Jeg vil lige være dø igen. Nå, det vigtigste er, at vi har diamond nu. Og ved I, hvad man kan gøre med diamonds? Vi kan bruge 3 af dem på at lave en pickaxe. Og så kan vi bruge den ene af dem på at... Ej, vi skal bruge 2 til at lave sådan en enchantment table. Jeg kan godt lige have en diamond mere, men jeg ved ikke, om det er muligt for mig. Okay, det var bare overhovedet ikke nogen mine, det her. Hallo? Creeper? Ja, okay. Så gå til angreb. Gå til angreb. Det er fint. Okay, fint nok. Ja. Okay, fint nok. Gå. Så gå ned med dig. Jeg har ikke noget mad. Goddammit. Skal vi lige prøve bare lige hoppe den her vej for bare for sjov? Sådan mega sjovt, Morten. Vildt sjovt at gøre det. Det kunne jo være, der lige lå en enkelt lille diamond til mig herhen. Hernede. Der er 100% diamanter hernede. Der er ikke nogen. Der er heroppe af dig. Der er diamanter heroppe. Ej. Det er ikke fair, det her. Ej, det er ikke fair for helvede. Jeg vil så meget. Jeg er far. Hvad laver jeg? Ej, det er godt reddet. Det synes jeg godt reddet af mig, det der. Jeg sværger, det var godt reddet. Jeg ved godt, jeg skreg lidt. De der skeletter, de skal bare skride af helvedes til. Jeg spiller den på let. Hvordan kan det være så svært for mig at spille den på let? Okay, der er så meget diamanter herinde. Jeg ved, der er diamanter. Prøv lige at se en kæmpe mine. Hvad sker der for en kæmpe mine? Der må være diamanter her. Der er diamanter her. Der er en eller anden efter mig. Jeg kan bare ikke se, hvad der er. Gå væk med jer! Jeg gider ikke. Må jeg ikke bare lige finde nogle diamanter? Bare en diamant, please. Bare en enkelt. Okay, jeg hopper herop, for jeg kan ikke se noget. Nej, slap nu af for helvede! Nej! Du dræber jeg mig selv. Det gode er, at jeg tog keep an inventory på, så vi har stadig vores diamanter. Og jeg ved godt, det er lidt en noob ting at gøre, og det er sådan et tabu-agtigt at gøre. Men ved du hvad? Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med i den her episode her. Vi fik nogle diamanter. Vi fik sgu vores diamanter. Jeg var kun død rigtig mange gange, men sådan er det. Vi ses i næste video. Husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt, og det er lækkert. Hej hej.